den I har sunget. Altså, så det skulle ikke være noget problem, fordi I sang den. Så er det næste kapitel. Og der er det, jeg synes, vi har fået en herregruppe, som når de virkelig er noget med at fremme ballerne og sådan noget, så kan I jo faktisk godt gå med op. Spørgsmålet er, at I skal sige, at... Jeg synes, du gjorde det glimrende sidste år.
Og huske tilbage på, du har sådan, du kan godt huske at sove, ikke? Ja, ja.
sammen. Altså herren skal være opmærksom på det alt. For det nogle gange så kommer I til at svømme lidt i alten, fordi I synes ikke, I kan have overgangen. Og nogle af jer så er det den stemme eller den stemme og sådan noget. Men det er altså sammen med herren. Så jeg tror, lige så snart I bare opmærksom på det, så er den der. Den allerførste.